Asiatisk i vælde er angsten. Den er modnet med umodne år. Og jeg føler det dagligt i hjertet, som om fastlandet dagligt forgår. Men min angst må forløses i længsel, og i syner af rædsel og nød. Jeg har længtes mod skibskatastrofer, og mod hærværk og pludselig død. Jeg har længtes mod brændende byer, og mod menneskeraser på flugt. Mod et opbrud, som ramte alverden, og et jordskælv, som kaldtes Guds tugt.